Vi skal her se på en professionel ravlygte i modellen Bright Power, og det er modellen, der er vist her på billedet. Bright Power ravlygterne er specielle ravlygter, som kan bruges i vandet og selv på meget dybt vand. Vi anbefaler, man bruger de specielle ravbriller, når man bruger lygten på stranden, da de er specielt konstrueret, så ravet bliver yderst let at få øje på. Selv meget små stykker rav vil du meget let kunne se på afstand. Dette er specielle lygter, som kun kan købes hos ravfund.dk. Billedet her viser ravlygtens styrke. Vi belyser en væg fra 6 meters afstand, hvilket viser ravlygtens kræfter. Jo kraftigere en ravlygte er, jo længere vil den kunne lyse, samt kunne lyse dybere i vandet. Vi skal her se ravlygten på en af vores indendørs strande, hvor vi bedre kan se lygtens bredde og evne til at få ravet til at reflektere, altså få ravet til at lyse gult i mørket. Vi bevæger ravlygten hen over stranden, hvor der flere steder ligger rav. Har du spørgsmål til en af ravlygterne, er du velkommen til at kontakte os telefonisk på 71 71 11 71 eller på mail. Du finder yderligere information på vores hjemmeside. Vil du gerne prøve en af ravlygterne, kan du besøge vores forretning i Nørresundby, hvor du kan afprøve alle ravlygterne på vores strand.